Er det sådan noget mineralpuder? Det skal jo ikke klotte mine porer. Nej. Jeg hedder Sofia Dofa, og jeg har lavet September til June. From September til June. Happy for me. Happy for me. Og The Game. Og jeg hedder Andreas Odbjerg, og jeg har lavet min sang. Ice Money Ass Bitch. Og føler mig selv 100. Vi skal lave en playliste. Det kan vi lige vise. Det skal op på den her. Jeg har taget 5 sange med. Og jeg har taget 5 sange med. Og så skal vi vælge. Så det er... Der må kun være 5 på den her. Så det er en kompromiskunst. Jeg synes, du skal have lov til at starte. Okay. Det er en sang, jeg anbefaler. Ja. Er det en sang, du kender? Det tror jeg. Det er Lana Del Rey. Prøv at forestille dig, at jeg har siddet som 15-årig hjemme på mit værelse og kedet mig. Og så opdager jeg det her musik, og jeg er bare sådan fortryllet af hele det der univers. Jeg fik mig bare til at drømme mig alle mulige steder hen, sammen med ham der, den mega cool dude med tatoveringer over det hele. Jeg synes bare, hun er bare mega sej, og det er bare en virkelig god sang. Det ramte bare på det hele perfekte tidspunkt. Men det er også bare sådan, sounden i det er jo bare det er sådan en... Ja, sådan dyne af ting. Jeg kan jo vildt godt lide det, der er ikke noget at sætte fingre på det, men jeg har også et eller andet i mig, der får lyst til at sige, at det er lidt kedeligt. Okay. Så giv mig noget... Nu er den åben, noget, der ikke er kedeligt. Ja, det er spændende. Det er Rich Girl. Med Hall & Oates. Det er jo kæmpe fedt. Ja. She's a rich girl, that's far too far, you know it don't matter anyway. Jeg ved ikke, hvad skal jeg sige. Det er bare sådan noget, der får mig i mega godt humør. Jeg laver altid det der billede om at skrive hits, men ligesom en enlig mor til 3 møgeunger, der har en bil, der skal synes lige om lidt, der virkelig ikke har det godt. Sådan februar morgen og skal ud og rime af med den der, og man kunne ikke starte. Så den her kvinde sætter sig ind og tænder radioen, og hvis der kommer en sang, hun ikke kender, og hun ikke skifter væk, så har man lavet et hit. Ja, det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Og det er meget den måde, jeg arbejder på. Altså, hvis det hele er lort, så må det godt lige blive 5-10% nemmere. Ja. Så man glemmer, at de der børn, de sidder og dolker hinanden på bagsædet. Det er en feel good sang. Det er det. Din tur? Ja. Complicated. Det føler jeg, der er mange sange, der hedder. Ja, det er simpelthen Evelyn. Oh, yeah. Benhård. When we're driving in your car and you're talking to me one on one. Og så har bare den der helt cute stemme, men bare sådan, hun kan bare synge sindssygt højt, og er bare på en eller anden måde mega karikeret, men det holder bare. Altså, det kan man ikke fuck med, det der. Det kan man bare ikke. Hvis du ikke har hørt den, hjem og hør den. Ja. Backseat Freestyle fra Kendrick Lamars debutplade. Kendrick er for mig en af de aller største. Og jeg synes, det her nummer var bare det første, hvor jeg er sådan, wow. Det er helt benhårdt der. Hele den her plade handler jo bare om at bo i Compton og være ung og lave ballade og hvordan livet er. Og det ligger så langt væk fra vores liv og opvækst. Life, I want money, but I respect my mind, or die for less, yeah. Det er det der med, at man føler sig virkelig taget ind i hele det univers, som... Jeg tror, vi to sidder her nok aldrig helt vil kunne forstå at være en del af. Men når man hører pladen, så er du der, og du er med, og man forstår, og man kan dufte den, og man føler nærmest, at man er imponent, fordi man kan jo ikke relatere til det, men du beskriver noget, der er så godt. Ja. Så føler du er der, ligesom hvis du ser en bliver reddet med en Harry Potter-film, og man føler, man går på Hogwarts, eller hvad det er. Damn, I got bitches. Damn, I got bitches. Wildest dreams. Taylor Swift. Kunne vi ikke komme udenom det? Det, som jeg selv kan relatere rigtig meget til, det der med at sidde og skrive en sang på et klaver eller med en guitar og fortælle en historie fra sit eget liv. Forstår hver linje, fordi det er som menneskeligt. Udover det, så er jeg bare en kæmpe sukker for sådan nogle storladende omkvæd. Altså dem der, hvor man bare sådan... Say you remember me,
man kan stå på et eller andet skrænt og bare være sådan... Men det er også, befriende, at man kan godt som kunstner nogle gange have det sådan... Er jeg overhovedet berettiget at fortælle min historie, hvis jeg ikke har oplevet at miste et eller andet helt? Eller har jeg nok, er der nok ulykke i mit liv til, at jeg kan blive en stor kunstner? Men det er sjovt, at man kan godt have de der ulykkelige følelser, selvom at man er også står op og spiser morgenmad og børster tænder og spiser rugbrød med løbesteg. Ja. Jeg tror, jeg ved, hvad vi skal høre her. Got to get you into my life. Ja. You didn't run, you didn't lie, you knew I wanted just to hold you. Det er bare så Ringo Starr, tror man, det der. Ja, dang. Nu skal du høre her på McCartney. Det er, der er han i allermest topform, han synger det omkvæd her. Got to get you into my life. Got to get you. Ja, helt fantastisk. Ja, kæmpe energi. Det er bare Beatles. Det er bare det grundstenene på en eller anden måde i pop-sangskrivningen. Ja. Nu tager jeg simpelthen nogle stressbolde. Jeg bliver lidt stresset over, at vi skal dræbe en sang. Simpelthen. Den her og Rich Girl. Det er lidt samme. Den old school. Old school vibe. Jeg synes bare, at Beatles er så ikonisk i forhold til... Jeg er enig. Jeg har valgt at tage den her sang med. Så vi har to gange Kendrick. The folk shall be within you. Now I run the game, got the whole world talking. King Kunta, everybody wanna cut the legs off. King Kunta, black man taking no loss. En ting er at skrive kærlighedssang og skrive sange på den der måde der, men at skrive noget, som folk sådan oprigtigt banger til, men samtidig også have en politisk dagsorden. Ja, det er simpelthen bare så flot. Jeg er helt solgt på det her, og jeg synes faktisk ikke, det gør noget at have to Kendrick på. Er det ikke bare lidt dumt at have den samme kunstner to? Jo, det er det, det er det. Men så skal vi vælge mellem en af de to der, og så vælger vi vel det største hit. Ja. Okay. Vi tog bangeren. Ja, men det er også noget med, at jeg er lidt ældre og lidt mere vant til at gå på kompromis på en eller anden måde. Det kommer med alderen. I min hånd er der nu et fad skumfiduser. En af os har skumfiduser i munden, og så skal den anden person gætte, hvilken sang personen med skumfiduser i munden synger. Han spiser dem lidt. Det må man ikke. Hvad er det nu, hun hedder? Dofa med Happy For Me. Umbrella med Rihanna. Du har spist den. Puha. Ej, mig var så sukker. Og man tænker sådan, at der er plads til mange, og så kommer der to ind, og så har man det sådan, okay, nu er det. Åh, nu er jeg så sorry, Justin Bieber. Det er, du kunne sige, at kun på sådan nogle lyde. Stop lejen, stop lejen. Og giv hende nogle servietter her. Kom af med dem ud. De ser ikke pæne ud. Den her sang, vi skal høre nu. Jeg har fået at vide, at dem, der har lavet det her, at det er et afrikansk blindt søskendepar. Hvis jeg blev spurgt, hvad for en melodi, jeg helst ville have skrevet, så er det her en af de melodier, jeg helst ville have skrevet overhovedet. Man forestiller dig en stor sol eller lys, der går op eller sådan noget. Og der kommer her. 1, 2, 3, 4. Avec toi, chérie. La vie est belle. Ja, og så videre. Der var sgu en, der røg ned af sig selv. Ej, det har jo så meget planlagt. Så meget planlagt. Det er som om tavlen taler selv. Jeg kan godt se det fra din synsvinkel. Nu er det en kompromis, ikke? Det er en kompromis. Undskyld, Lana, hvis du ser det her. Undskyld, Lana. I still love you. Mine damer og herrer. Black or white. Michael Jackson. Præcis. Det er meget, meget ægte, det her sunget, synes jeg. Der er bare noget med gitaren, der bare går straight to my body. Michael Jackson har helt klart også formet, hvordan musik lyder i dag. Ja, han samler rigtig mange forskellige genrer.
der gør, at det er så helt støbt. Okay, men skal den... nu kommer det der ikke er så sjovt, jo. Jeg kan godt lide Avril Lavigne og de blinde søskende, ikke? Men jeg vil sige, der er ikke nogen af dem, der har samme legende-status. Jeg tror mere, at de blinde søstre. Ja, søskende. Søskende. Ja, søstre. Jamen, så ryger den. Vi bliver ved legenderne. Love of my life. Og det er Queen. Jeg kan godt lide, når man flirter med Bach og Beethoven. Det har det bare rigtig meget, det her. Oh. Jeg har tænkt lidt over, hvis der er nogensinde nogen, der spørger mig, hvem jeg synes, der er den bedste sanger. Ja. Jeg tror, Freddie Mercury er en af mine yndlings. Jamen, jeg har det på helt sammen. Det er det der med sådan, der er så meget sjæl. Ej, hvor er det godt, mand. Det er så godt. Ja. Nu vil jeg spise nogle flere skumfiduser. Jamen, det er sådan lidt stress eating. Ja, det skal til det, men den er også svær. Hvad synes du? Jeg tror faktisk, jeg synes, Beatles-tingene skal ud, og det er ikke fordi, at Beatles kunne godt være repræsenteret, men jeg synes også... Men jamen, det er måske bare heller ikke så lige den sang. Det er måske lige den sang, at de så skulle være repræsenteret med. Og jeg synes, det her det er jo et hovedværk, altså Love of My Life. Det er ligesom... Det er beautiful. Og så synes jeg, der er noget ret flot ved at lade Avril Lavigne og Taylor Swift stå. Ja, også med al den her snak med om nok kvinder i musikbranchen. Og... Er du tilfreds? Ja, jeg er meget tilfreds. Det er jo et kompromis, og mit liv er et langt kompromis, så jeg har det faktisk bedst sådan. Jeg synes, at vi er noget rigtig godt i mål. Det synes jeg også, og så kan man jo gå ind og høre de her fem sange på playlisten ind på Spotify. Der ligger alle de andre sange også, som vi har snakket om og lyttet til. Yes. Ja. Så vi ses. Ha' det rigtig godt. Hej hej.